og så sige cheese alle sammen på samme tid. Og så sige øl. Kugler på den her størrelse her. Den er så stor her. Der var sådan en ballade i toget. Der var tre, der havde låst sig ind på toilettet. Som ikke skulle spille med. Det er ikke stønt, der er bare kød for at spille til mig. Ja, ja, det var det. Det var meget sjovt. Ja, ja. Går eller fik jeg ikke? Skønt, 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 jeg er ikke træt på de chefer. Krøller Otto, ikke? Ja. Hvor når det? Så skal jeg jo alligevel... Jeg skal ud. Kan du så ikke stikke hånd op og sige, at jeg kan holde til det 50 år? Ja, det kunne jeg også gøre. Det er godt, at vi næsten efter dig. Løb, Pia, for fanden! Det der, det er... Den er farlig, den der! Hvor er man så et point? Højt det! Der er aldrig nogen, der er grebet. Ja, nu får vi sex. Til gengæld er de også virkelig dårlige. Ja, den snitter. Højt det! Ej, det skal jeg. Skal vi have stegepanden? Kør vi. Dulla, dulla! Ej, oj, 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 oj. Ja, det er det, Nå, nu bliver det spændende. Jeg bliver smadret bolden igen. Eddie, han skal hjem.